Ja, nu har jeg fundet det her, og så har jeg tænkt mig, at jeg skulle lave en lille skål ud af det. Det har jeg haft liggende et stykke tid lige med sammen. Så må vi jo se, om hvad det kan blive til. Men nu sætter jeg det i hvert fald op i bænken. Og nok hellere skifte klogen ud. Og så skal vi have sådan en her med gevind på, fordi jeg har boret hul her. Jeg vil ikke se. Ikke her. Så sætter jeg den her ind. Så. Ja, og det her, det er jo så resultatet af sådan en hel masse frustrationer efter det der pressemøde i går, hvor at der blev meddelt, at nu skulle det sættes på pause i 3 uger med den der Astra. Men så når den kom tilbage på markedet igen, så kunne det jo godt være, at det var de gamle, der skulle have det. De lever sgu nok ikke så længe alligevel, så det gjorde ikke noget, man gav dem den. Ikke? Det har man gjort i Finland, og det har man gjort i Norge. Og de har også givet de gamle den over i England, ikke? Så, men englænderne, de har jo ikke fortalt, hvor mange af dem, der er smuttet i svinget. Jo. Og det er jo lidt... Det er jo lidt surt, og så skal sidde og følge sådan et pressemøde, når man ikke er blevet vaccineret endnu. Fordi jeg er godt nok gammel, men jeg mangler sgu lige et par år i at være over 80. Ikke? Så jeg må jo nok bare vente og så se, hvornår det kommer. Sådan en gang. Ikke? Så er vi klar til det. Og så gjorde det sgu da ikke bedre hen der klokken der sidst på eftermiddagen. Så var der pressemøde igen. Og så var det ham... Sundhedsministeren, som vi nu kalder ham. Men jeg kalder ham nu Østtyskeren, fordi altså, jeg har jo hørt om heller. Så er jeg så gammel, så jeg kan jo huske, der var sådan en i Østtyskland, der hed nogenlunde det samme. Så det, for mig er han bare Østtyskeren. Så der kom han jo til at afsløre sig selv. Så var der jo en af journalisterne, der spurgte ham om, hvorfor han lige har stået og sagt, at der var simpelthen så mange vacciner på vej, når han godt vidste, at den der Johnson & Johnson, at den kom kun 40.000 i stedet for 450.000, eller 500.000, som han pralede med. Og det var jo så godt nok en tilståelse lidt senere, hvor han sagde, at der var jeg måske nok lidt for begejstret. Jamen sådan en sag, at man skulle ikke begejstret gå fra danskernes side. Så nogen som os, der virkelig siger, at vi er låst inde, og vi kan ikke noget. Men man kan selvfølgelig gå til drejebænken og lave lidt. Men man kan også godt blive lidt hisse en gang imellem. Og så sige, at det kan sgu ikke være rigtigt, at de ikke behandler de ældre bedre. Og jeg synes, det er så grotesk, når man hører den ene efter den anden står og siger, jamen det er ikke... Det er ikke blandt muslimernes smitten spredes, ikke? Men nu, i går, der talte de jo meget om, at nu er det Brøndby, og nu er det Tostrup, og nu er det også i Ballup ude i det yderste kvarter. Jeg tror, det er det, der hedder Hedegårdsparken ude i Ballup, for det passer meget godt, det ligger i Pederstrup Sogn derude, ikke? Nu har jeg jo, da jeg var ung, boet i Ballup, så det... Der mener jeg, at det er det, der hedder Pederstrup. Og de der højhuse, som blev bygget nede i Brøndby, det var jo i mine unge dage, for jeg var nede og lave. Der er sådan en hel masse broer dernede, der forbinder vejsystemet og gangsystemet og sådan nogle ting. Der var jeg nede i mine unge dage, da jeg var smed og lave gelænder på de der broer der. Der var det jo det bedre borgerskab inden for København, der flyttede ud i de der højhus der. Men når man ser det i dag, når de viser TV derfra,
så er det sgu ikke borgerskabet mere, der bor derude. Det er jo sørgeligt at se, men sådan er det jo. Ja, så læser man i avisen. Så holdt lige en anden forlovelsesfest i Vollsmose, hvor der er 50-70 gæster. De respekterer overhovedet ikke Danmark. Det gør de simpelthen ikke. Vi andre skal være låst ind. Næsten, vil jeg sige. Og så kan man bare skide på det. Ikke? Jeg bliver så sur, når jeg hører og ser sådan nogle ting. Så det er godt nok ærgerligt for samfundet, at der er nogle mennesker, man ikke engang tør at sige til, at nu skal de ned og rømme til sig sammen. Ikke? Man er så berøringsangst, som man tror, det er løgn. Og når man så en gang imellem hører noget fra Folketinget, ja, men det er skam ikke dem, og det er skam ikke dem, der spreder smitten, og smitten bliver også spredt på skolen og sådan nogle ting. Ja, det er sgu da rigtigt nok. Men altså, det er da ligesom om, at så når man så går de der skoler for penge, ja, så er der 50% indvandrerbørn eller efterkommere af indvandrere, der går i skole på det her. Så de kan sige nøjagtigt, hvad de vil. Ja, og så sidder man og ser kontant her forleden aften i TV om flytninger. Nogle mennesker, der er blevet snydt og bedraget, fordi de bestilte en flyttemand. Så var der også en Hassan. Jeg tror, at han hedder Hassan. Ja. Han pressede en ældre dame, som var handicappet, ja, som ja, faktisk ikke kunne forsvare sig, til at betale 46.000 for en flytning, som han havde givet tilbud på 9.885 kroner plus moms. Og det endte med, at hun havde betalt 46.000, fordi at hun havde åbenbart ikke haft nogen til at kunne forsvare sig. Og så den ekstra regning, den kommer jo i det øjeblik, hvor flyttemanden står og skal til at læse varen på bilen. Og så får hun besked på, at nu skal hun bare slippe nogle kroner mere, fordi ellers så kan hun ikke flytte til Skive. Jeg synes godt nok, vi er plaget af de der banditter, ikke? Og det er slemt at sidde og se på, og så politiet for eksempel ikke kan gøre noget ved det. Og det er slemt, at myndighederne lader dem få både momsnummer og CVR-nummer og sådan nogle ting, når de går fra det ene bedrageri til det andet. Det er godt nok surt at sidde og følge med i. Ja, og så alt det her. Det er kom jo så, at jeg gik ud og drejede sådan en skål der. Det var så ikke det største succes, fordi jeg havde jo troet, at jeg kunne lave det med kovertråden. Men det blev jeg så ikke til det. Det blev så et andet projekt, men jeg må prøve det med kovertråden en anden dag, for det må jeg kunne lade sig gøre. Jeg har jo set det på nettet, og så kunne jeg jo også lave det. Ikke? Men det kunne godt være, at jeg så skulle gå over og kommentere videoen i stedet for. Fordi her, der har jeg så fået den drejet rent udvendigt. Og nu skal jeg lige have lavet sådan en recess på den, så jeg kan vende den om og sætte den ind i klogen. Det skal jo også gøres. Den skal også slives lidt jo, men det kommer lidt hen ad vejen jo. Sætte lige hastigheden op til 4 gange, så går det lidt stærkere. Det kan jo godt være lidt kedeligt, det der drejeri der. Og nu skal den lige have lidt slive papir, så kan vi få den vendt.
Ja, så fik den sgu lige 8 gange hastighed. Så går det lidt stærkere. Ja, så vil jeg lige fortsætte på min lille skål her. Så må jeg jo se, om jeg kan få en god kameravinkel på den, men jeg kommer nok lige til at sætte en eller anden på her. For en sikkerheds skyld. Og så starter vi lige sugeren. Jeg kan godt støve lidt det her plastik. Igen med noget andet. Ja, vi tager den sgu lige slow, så kan vi måske lige se, hvad der er, der foregår jo. Det var jo lidt irriterende, det ikke duende, men altså, det er jo ikke altid det lykkes, det man står og laver.
Ja, vi prøver lige igen. Så har jeg så givet den så noget her i stedet for det der kovertråd. Det var sådan noget stenmaling, jeg købte til at dekorere påskeæg med. Man. Det er sgu nok, det er sgu nok mine evner, der er noget galt med, for hvad angår maling. Så det blev ikke til andet end et forsøg, det her.